5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. To. Må du ikke til højt, Maria? 3, Tak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, godt med det. Stærkt. 14, 15, Godt med det. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, godt tempo med det. 23, 24, 25, 26, 27, Fortsæt med det. Lad mig gå i stå nu her. 28, 29, 30, 2 minutter tilbage. Jeg er gået 1 minut. Kom så. 31, 32, 33, stop klokken, 34, 35, 36, 37, Godt med det. 38, Først nu holder pausen, du syr til. 39, 40, 41, 42, Halvanden minut igen. Du er halvvejs. 43, klokken, Godt med det. 44, 45, 46, 47, 48, 49, Hold med, der er kun 1 minut tilbage. 50, kom nu, kom nu, kom nu, Men der er kun 1 minut tilbage. Lige det sidste. 51, 52, 53, stærkt det der, 54, 50 sekunder. 56, Også med det. Tiden er næsten gået. 57, 58, 40 sekunder. 59, 60, kom nu, 10 mere. Kom så med det. 61, 62, stærkt der, kom, kom, kom. Kæmpe, kæmpe, Kom med kæmpe. det. 30 sekunder kun. 63, 64, slå med. 65, 66, 20 sekunder. 67, kom så. Giv den det sidste. 68, Nu har du ikke flere pauser med Alt det. hvad du har. 69, 15 sekunder tilbage. 70, kom nu. Kom nu 75 med det. 5 mere, 5 mere. 10 Kom sekunder. lige. 72, Kæmpe, kæmpe. Nu er det tiden. 73, Tid. 74, nå det sidste, kom nu. Stop.